Mit navn det er Danny Andersen. Jeg er 32 år gammel, og jeg arbejder ved United Components. For 2 år siden startede jeg på produktionsteknologuddannelsen på UCL i Odense. Og siden så har jeg haft min praktik her. Alt hvad jeg har haft fingrene i min praktikperiode herude, har rustet mig rigtig godt til at tage min afsluttende eksamen. Derfor er det også relevant at komme i praktik herude som produktionsteknolog. Som afslutningsprojekt på uddannelsen i samarbejde med virksomheden her, valgte jeg at gå med et bunkerprojekt. Beholder til at opbevare emner, før de skal fremføres. Og den havde United Components brug for at få lavet forskellige størrelser, hvor de kunne ændre i den hurtigt og nemt. UC har jo taget rigtig godt imod mig som praktikant, ved også at give mig ansvar. Så de har ligesom har tiltro til, at jeg kan komme og løse nogle af de opgaver, som de eventuelt ikke har tid eller kan løse selv. At være ansat herude nu, i forhold til at være i praktik, har jeg ikke den store forskel, synes jeg ikke. Og det er jo også det, der er det fede ved det, at du føler jo ikke, at du er i praktik. Du er reelt set en del af teamet, når du møder ind herude.